fredag ved deres spil der. Lars Påske og Mathias Boe. Det er meget defensiv. Og ikke rigtig brudt den offensiv, som Tony altså fuldstændig sidder på. Jeg synes, det er ham, der får dækket af, sådan, så der bliver spillet op til Nathan. Giftig, han er. Altså, fantastisk. Det ser ikke ud af så meget, men det er simpelthen så farligt, det her slag. Præsten ser og spørger, når man kan være hyggespiller som Gundervand, Anders Bosen og så videre, og holde så højt niveau. Hvorfor træner de andre sig så meget? Jo, men altså, her snakker vi jo om, det er jo måske 3-4%, det er det, der er forskellen. Men det kræver, at du træner så meget for at kunne holde det konstant igennem hele sæsonen. Og det er jo det, der altså er afgørende. Du kan lave farumtoppe, og du kan bygge op i hele sæsonen. Det vil de ikke kunne holde til med det træningsniveau, de har. Der skal de variere meget mere, altså holde pauserne og så måske bygge op enkelte altså, gange. Anders Bosen kontra Anders Bosen, da han spillede og var bedst. Der er stor forskel i dag. Det er klart, her vil vi kunne se forskellen også, fordi at fysisk, der er Anders ved at være... Det er brændt ud. Altså, Anders har altid levet på en god fysik, men når han ikke træner nok, så er det jo fysikken falder ned, og det er der, han har været bedst. Så der bliver Anders virkelig udstillet. Påske til Nathan Robertson. 12-14. Det er godt lagt af Nathan Robertson. Han har faktisk imponeret mig i dag. Skal vi have sådan en lille all-time greatest afstemning? Hvem er, efter din mening, den bedste dobbeltspiller nogensinde? Der er jo, altså, hvad skal vi sige? Der er vel en Thomas Lund, en Jobon Park, en... Ja, vi må vel også tage Kim Dong-moon med, og så bliver det vel Tony Gundervand. Ja, altså, der mener jeg, at valget står mellem Jobon Park og Tony Gundervand. Og hvis vi sådan ser nutidsbriller på, jamen, så er det Tony, der reelt set spillemæssigt, og som allround-spiller måske er bedst. Men det er altså et knivskarpt duel mellem Jobon Park og Tony Gundervand. Jordan, 16. Bare kort lige konstatere, at Gundervand har aldrig rigtig gjort sig i mixdobbel i modsætning til de andre. Han har udelukkende haft stort set har fokus på herredobbel og spillet nogle få mixdobler. Gundervand.